Så er vi lige kommet fra poolen nu, og jeg er hoppet i noget nyt tøj. Jeg har faktisk Marias nye nederdel på, som er fra MK, som snart udkommer. Den er super, super fin, så jeg får lov til at prøve den, før den ligesom kommer ud på markedet, eller hvad man siger. Så det bliver super, super spændende. Så nu skal vi ud og forbi noget vintage-butikker, og jeg sveder, det er derfor jeg gør sådan her. Jeg har det virkelig varmt, og som I kan se, så er jeg blevet lidt forbrændt. Så det er ikke så godt, men det går nok hurtigt væk. Solen giver åbenbart vanvittigt meget her i forhold til Dubai, så nu er jeg vant til at sole i Dubai, ikke i Asien, men den er åbenbart voldsom, solen her. Så nu skal vi afsted, og jeg tror vi skal ud og finde noget massage også, og så måske lige forbi Spanien og få noget steam og sauna her, inden vi skal ud og spise i aften, hvor vi også, inden vi skal spise, skal se min fars kontor, han har her i Vietnam, som vi også glæder os utrolig meget til. Så nu vil vi smutte og ud og se på noget vintage butikker. Det er bare så lækkert derude, så nu vil jeg gå i steam og få svedt ud. Det bliver så dejligt, som I kan se her. Den er så fint. Virkelig flot hotel. Det er helt vildt. Det er blevet opgraderet for nok 2 år siden, tror jeg. Så det er blevet virkelig, virkelig fint. Jeg var her for første gang for cirka 3-4 år siden med mine forældre alene. Og der boede vi på et andet hotel, hvor det her det faktisk bare ligner en stor byggeplads. Så det er virkelig blevet fint her. Og det er selvfølgelig et gammelt Grand Hyatt Hotel, Park Hyatt Hotel, som er blevet lavet om. Så det er blevet virkelig, virkelig hyggeligt. Sådan gammeldags koloniagtigt hyggeligt tema. Også bare prøv at se sådan noget som det her. Det er blevet så fint, og det er pæne spejl og sådan noget. De er virkelig gode til at lave nogle fine detaljer. Ja, står her klar til at gå i steam. Så det bliver fint. Men Vietnam er meget som Thailand faktisk. Det er meget sådan stille og roligt, casual, hyggeligt. En stor kaosby faktisk, men den er super, super hyggelig. Og så bliver det også dejligt her om, jeg tror det er på fredag, det er tirsdag dag. Så på fredag skal vi til Singapore og være i 4 dage. Det bliver også super, super lækkert. Det er jo sådan lidt en anden form for storby end Ho Chi Minh her i Vietnam. Det er sådan lidt mere, lidt a la Dubai faktisk. Rent og fint og pænt og ordentligt, og man går ud og spiser lækkert og sådan noget. Her er det meget sådan vietnamesisk, casual, meget lokale steder man spiser, som jo også er super fedt, og jeg synes det er spændende at prøve også. Det er så anden gang jeg er her jo. Så jeg tror nok ikke, at jeg kunne finde på at vende tilbage til Vietnam. Det er noget man sådan, eller i hvert fald ikke Ho Chi Minh, det er nok noget man sådan, som jeg synes man ser måske på 1 gang eller 2 gange er fint nok, og så det det. Men det er super fedt at være her, og ja, som I kan se, har jeg fået alt for meget farve. Jeg er sådan helt rød. I kan se nok også sådan her, helt rød. Så jeg har nok ikke brug for verdens vildeste tan mere, men så er det nok også godt nok, at jeg lige kommer i steam. Selvom det nok ikke hjælper, så blusser jeg bare endnu mere op. Men jeg er blevet meget, meget rød. Så nu vil jeg smutte i steam, der kan jeg så ikke komme med ind, fordi så dukker det hele. Så fik vi spist noget lækker morgenmad, som usual, som vi også har gjort de sidste par dage. Jeg fik en lækker healthy ball med sådan en masse yoghurt, frugt ting ovenpå. Den er super, super lækker. Det er faktisk første gang, jeg næsten nogensinde i mit liv, skulle til at sige, har prøvet at opleve eller se så lækker og moderne og nice, insta-worthy morgenmad faktisk. Det er super, super lækkert. De laver sådan forskellige chia
grød hver morgen og sådan noget med en masse forskellige budding på og sådan noget. Det er super, super lækker morgenmad. Men nu er vi klar til Adventure Day, hvor vi skal ud og se, hvordan de levede under Vietnamkrigen. Og se, hvordan de prøvede ligesom at beskytte sig mod USA. Så derfor skal vi ned i nogle jordiske gange, hvor man ser, hvordan de ligesom prøvede at beskytte sig. Så det skal vi ned og prøve at gå i. Om jeg kommer derned, det ved jeg ikke. Jeg prøver og håber, at jeg gør det. Men jeg tror, det bliver en oplevelse i hvert fald. Så det skal vi nu køre 1,5 time med privatchauffør derud. Så der er lidt lang tid at sidde i bilen derude, men sådan er det. Så 1,5 time, og så ud og se det, høre noget historie om det, og 1,5 time hjem igen. Og så skal vi faktisk bare pakke i aften, fordi i morgen tager vi mod Singapore. Så er vi kommet herude nu, og nu er vi på vej. Det er mine forældre. Nu er vi på vej til at skal ud og se, hvordan de boede under krigen i Vietnam. Det er mega spændende. Jeg har lige fået skudt nogle nice billeder og fået set en masse sjovt allerede faktisk, hvilke transportmidler de faktisk brugte dengang, som I kan se der, hvis I kan se lidt. Yes, så nu skal vi faktisk bare lige ind og tisse af. Og så skal vi videre. Jeg er mega spændt. Jeg skal bare lige have de her støvler af. Dem kan jeg altså ikke gå i, fordi vi skal ud og gå i nærmest, nu siger jeg, naturen, skov, junglen vil jeg nok kalde det også lidt. Så jeg tror, jeg skal have noget lidt andet tøj på nu, eller ikke tøj, i hvert fald noget andet fodtøj. Jeg har taget min træningssko med, også fordi vi skal ned under jorden og gå også sådan nogle små tunneler og sådan noget. Så det skal nok blive spændende. I kommer selvfølgelig hele vejen med igennem det her projekt, skulle jeg til at sige. Så det bliver godt. Har vi lige været nede i tunnelerne, som I kan se. I kan nok ikke se så meget, men jeg sveder helt vildt. Det var helt vildt klamt at gå dernede. Men jeg skulle prøve det, og nu har jeg prøvet det, og det var sidste gang. Det er det, man siger, første og sidste gang. Så nu går jeg altså bare her og sveder, og det er helt vildt. Der i forvejen er der altså 32 grader, og så når du kommer ned i sådan en hul, så er der så varmt. Så nu skal vi have noget at drikke.